Hallo YouTube. Halløj, og det er mig, det er... Ja. Det er Basse, og det er Louis. Jeg hedder Louis. Jeg hedder også Sebastian, men det kalder mig for Basse, og det er mit kælenavn. Ja, og mit kælenavn, det er Louis. Og vi skal nok ned og bygge mit hus, ser det vist ud til. Er det ikke det, Louis? Jo, det er dit hus. Og vi skal nok snart spille sammen. Ja, men det bliver så ikke lige nu her. Nej. Der er godt gået et stykke tid endnu. Ja, og vi har fundet en hel masse. Og vi har mega meget stik, og uden snyd. Ja. Men I siger sikkert, nej, der er snyd. Men det er der ikke. Det her, det er en ufri snydgøn. Man kan overhovedet ikke snyde det. Nej. Og nu kommer min lillebror. Og han kan godt larme lidt. Ja, men husk Sådan ikke er at det, larme. Det lyder som om et skelet. hvad så gamle skelethoved. Eller dø. Den lækker lidt. Ja. Det er så gamle skelet. Det var så mig, Oliver Days Simonsen. Ja, min anden ven, han spiller på PlayStation. Jeg spiller lige Call of Duty. Slap dog af. Og hvis I selv vil lave sådan nogle her YouTube-videoer, ja, Så gå ind på Screencast eller sådan noget. Screencast. Og så skal I gå ind på jeres Minecraft, og så... Jeg siger bare lige undskyld YouTube. Undskyld, meget undskyld. Men det her, det er en af mine venner, der hedder Lukas. Han har lavet en stripperstang. Og det er den her. Men den ser meget grim ud, og det er også meget ulækkert. Måske skal vi Han er- en dag. Stop dog. Okay. Hvorfor sjov? Som nu vil. Han er meget sexy. Ja, men nu taler vi ikke mere om ham. Nu taler vi om Minecraft. Minecraft episode hvad er episoden? Ja, 1. Nå, episode 1. Siger monster. Og hvis I godt vil se mig, så skriv Basse Simons. Ja. B-A-S-S-E-M-O-N-S-I-N. Ja, det var det. Og jeg har lavet en hel masse videoer. Og så kan I få at vide, hvordan man får gratis Minecraft. Og så kan I også få, ja, der er en episode, vi også gerne vil lave, så man får edderkops. Hvordan man får sådan nogle æg her. Så håber I nyder den her episode. Nå. Jeg synes ellers, den er meget ensom, den her episode. jeg skal lige gøre noget. Jeg fik styrke. Kort 6. Okay, men YouTube, nu skal vi i gang. Med vores kære. Jeg... Vores episode. Vores episode 1. Det er fordi, han har fået en ny kæreste. Nej, det? Ja. Nå, jeg hedder Ida. Og min kæreste vil jeg ikke nævne. Og hvad? Hvorfor skulle du så nævne min? Jeg sagde bare, du havde en kæreste. Fordi Og det har jeg også. Derfor, jeg er mega meget populær på YouTube. Nej, du er... Jeg har en kæreste. Hvad så? Ja, Jeg skal ikke godt navn. men Hvad er der YouTube? Jeg vil vise jer rundt, så prøv at se. Der er en... Det her, hvor vi får vand. Det her, det er et bad, ja. Det er et bad, det her. Og så er der sådan en lille sauna her. Og der savner den, har vi ikke brugt så meget. Og det var en mobil. Jeg tror, det var min ven Basses. Det var ligesom kæreste. Ja. Men det her, det var sauna. Og så... Godt. Nå. Der er et eller andet med... Ja, det her, det er vores lille slikbutik, vi har lavet. Så... Ja. Jeg vil ikke nævne alt for meget. Guldæbler. Et edderkoppeøje. Hvorfor er der et edderkoppeøje? Ved du det? Hallo? Hvad? Du står og chatter med din kæreste. Hvad så? Hvad så?
sgu da ikke min fejl, mand. Jeg kan bare tage din. Jeg ved ikke hvorfor, men hans kæreste er en blondine. Au for helvede med ben. Nu er jeg lige sparket mig i skridtet. Det lød som om han gjorde det på hvert ord med sit ben. Og hvis der er noget, der siger så er det bare min mobil. Ja, det er en mobil, der hedder Classic Rock. Prøv at se klassefesten. Der var det så. Rock. Det var det bare. Kan du huske det? Vi var sammen på husebord. Det er fucking lort. Husbordet i dag. Hvorfor spiser du, når jeg ikke har brug for det? Hvad? Du spiser alle dine ævler, man. Styrke! Jeg har fået mange ting med. You lies. The shine. Så... Det er lidt mig, You lie. The skies. So bright. You will me for you. Hvis jeg bare på chatten og træk den ud, hvis jeg bare på skud ud, og så på skud, ringen slutter, nu slutter alt, lyset slukker. Hvis jeg bare vil lukke den, bliver der ikke, hvis jeg bare vil vinduet, bliver der. Jeg bare må vinduer med dig, ikke? En adfærd, Det er vores computer! en eksplosion. Så møder de en million. Verden den brænder ned, men det ligger tør i fred. Hvad tror I, der sker, når man drikker gift? Undskyld, det var bare en sang. Au! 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 Hjælper I mig! Jeg er ved at dø her! Fuck, det er din kæreste. Hvor fanden skal du bare slå kæft, kæreste? Så smadrer. Nej, han sagde nej. Så ved det, vi Hvad spurgte du om? Om du kommer over til sengen. om hun vil hvad? Hvordan fanden skriver man okay? O-K-A-Y. Nej, jeg skriver bare OK. OK. Fanden kan du ikke nå stave til OK? Nej, okay. Det er ret mærkeligt. Skal jeg spørge, om vi kommer over til den på det? Til hvem? Hjem til Ida og dem. Ida og hvem? Ida og Anna. Ej, du mener ikke, at vi også skal over til Anna? Nej, bare kan ikke gå med møde, bare snak med dem. Så Fint og meget, men du skal i hvert fald ikke begynde at knalde dem. Hvor sindssygt, jeg skal sgu da ikke. Og så få Ida, nej, få Anna, nej. Jeg ved godt, jeg filmer stadigvæk. Og Det er Louis, der optager uden hun får lov. Ja.